I den sidste af vores fire film her, vil vi kigge lidt på, hvordan vi nu sammen med de unge kan gå i gang med at få idéer til, hvad kan vi så gøre i den kommende tid. Vi har hørt lidt om problemerne, vi har snakket om det på en måde, så de ikke bliver så individualiserede, så vi i en vis forstand har inviteret dem til at kigge på dem i fællesskab. Kigge på effekterne og tage stilling til, hvad er alt det, de er trætte af, hvad de kunne håbe på, kunne blive anderledes. Vi har hørt en hel masse historier om, hvad de hver for sig og sammen også kan og gerne vil, hvad der er vigtigt for dem. Og i den sidste fase her vil vi tage afsæt i det og bede dem om at gå i gang med at kigge på, hvad kunne så være ting, de havde lyst til at gøre i den kommende tid. For at holde fast i noget af det, de vil foretrække. For at holde nogle af problemerne lidt på afstand, eller for at slippe af med nogle af de effekter, de har oplevet hen ad vejen. Og noget af det vil Martin vise nu. Ja, så nu har I været ude i to runder, hvor I den første runde fik talt lidt om nogle af alle problemerne og alle de effekter, det har haft, som Lasse lige sagde. I har været ude og tale om noget af alt det andet, der også kan fortælles, og noget af det, I kan, eller det, I synes er vigtigt i forhold til det. Nu skal vi i gang med at orientere os lidt mere imod fremtiden. Man kan sige, at det, vi har snakket om indtil nu, det er jo alt det, der har været sket i fortiden. Nu skal vi til at kigge lidt mere på, hvad er det, vi måske gerne vil have til at ske ude i fremtiden. Så lige om lidt, så kommer I tilbage i jeres grupper, og så skal I prøve at beskæftige jer med tre forskellige spørgsmål. Det første spørgsmål, det handler om, når nu at du kigger på alt det her, både alle problemerne og noget af alt det andet, når nu du kigger på noget af det, hvad får du lyst til selv at gøre noget mere af? Så det er altså det første spørgsmål. Hvad får du lyst til selv at gøre mere i? Det andet spørgsmål. En ting er, at vi får lyst til at gøre alt muligt selv. Men det kan jo også være, at nogle af de idéer, vi kan udvikle sammen, det er noget, vi får lyst til at gøre sammen med nogle andre. Så det næste spørgsmål, I skal prøve at tale om, det er, hvad får du eventuelt lyst til at gøre sammen med nogen? Hvad har du lyst til at gøre sammen med dine klassekammerater, eller sammen med din familie, eller sammen med dine venner, eller hvad får du lyst til at gøre sammen med nogen, når du sådan kigger på noget af alt det, vi har snakket om indtil nu? Og det sidste lille spørgsmål, det er sådan et spørgsmål, som går mere i retning af, så hvad kunne det eventuelt være godt måske at få lidt hjælp til? Hvad kunne det være godt, at skolen hjalp til med måske, eller hvad kunne det være godt, at forældre hjalp til med, eller en god ven hjalp til med? Hvad for noget hjælp kunne du godt have brug for lige nu, eller have lyst til, at nogen tilbød? Så hjælp. Så her er tre spørgsmål, som I nu skal ud og interessere sig for. For lige at få en lille fornemmelse af, hvordan kan det se ud, så vil jeg lige prøve at spørge Lasse om noget af det. Så Lasse, nu har vi haft mulighed for at kigge lidt på noget af alt det, der har måske ikke fungeret så godt, og vi har også haft mulighed for at kigge lidt på noget af det, du måske foretrækker. Det her med at drikke kaffe med vennerne og sådan noget, ikke? Når du nu kigger på noget af alt det der, ja. Og hvis du lige nu skulle komme på en lille idé til noget, du får lyst til selv at gøre, ja. Hvad kunne sådan en idé måske være? Jamen, jeg tror egentlig, når jeg sidder og tænker på det, nu fik jeg ros nogle af mine venner for at være indholdende, at være vedholdende og tage kontakt før, at det får jeg helt klart lyst til at gøre lidt mere selv. Så noget med at tage mere kontakt? Ja, og jeg tror egentlig for mig, starter det måske egentlig med lige at lægge mærke til, hvornår kommer jeg til at sidde lidt alene? Ja. Jeg kan let komme til at underholde mig selv med mærkelige apps på min telefon og serier på Viaplay. Men egentlig måske lige at begynde at lægge lidt mærke til, er jeg lidt alene lige nu? Er det det, jeg har lyst til, eller vil jeg hellere være sammen med nogen? Og så i de situationer, hvor jeg hellere vil noget andet, så og gør lidt mere selv for at tage kontakt og ikke bare vente på, at der er nogen, der tager fat i mig. Yes. Så det kunne være noget af det, du får lyst til. Lige ja. At tage lidt mere kontakt eller lægge mærke til, når du selv er alene. Ja. Er der også noget, du måske kunne få lyst til at gøre sammen med nogen? Egentlig tror jeg, at jeg har lyst til at snakke lidt om noget af det her med forskellige af mine venner. Er der nogle bestemte venner, du gerne vil snakke med? Jeg så lige, at Johan havde ringet til mig i dag faktisk. På en måde kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt med ham om, hvor er han inde i alt det her. Jeg tror nogle gange, jeg kan tænke, jamen han har sikkert travlt, han har sikkert ikke tid eller noget. Måske snakke lidt med ham om, har du også lyst til, at vi lige får holdt lidt fast i hinanden? Og det sjove er, når jeg lige sidder og tænker på det, så tror jeg, han vil sige ja.
Men han kunne være et eksempel. Der er egentlig flere, jeg kommer til at tænke på, hvor det kunne være meget fedt lige at få snakket om. Skulle vi have lidt mere kontakt i den her tid, hvor vi på en måde er tvunget lidt fra hinanden? Yes. Og hvis jeg her til sidst også lige skulle bede dig om at tænke over, er der eventuelt noget, du kunne få brug for hjælp for, eller for hjælp fra af nogen, tror du, hvis du skulle gå i gang med at gøre noget her? Hvad kunne du have brug for hjælp til? Ja, altså det er jo ikke sjovt at sige, men ja, det er en rigtig god intention, det der med selv at tage kontakt. Og jeg vil også gerne, og det tror jeg, jeg går i gang med. Jeg kunne også have på fornemmelsen, at jeg godt kan komme til at glemme det igen, eller Viaplay kan tage over. Lige nu har jeg egentlig lyst til i de der snakke også at invitere til, hey, I må også godt hive det i mig. Altså på en måde inviterer Johan til at hjælpe dig lidt med og også lige at hive lidt tilbage? Eller? Ja, det er jo sjovt. Altså på en måde invitere ham til at invitere mig. Det tror jeg, han vil synes er hyggeligt. Jeg tror egentlig gerne, han vil være til hjælp på den måde. Ja. Tak skal du have. Så altså tre spørgsmål her. Hvad har du lyst til at gøre selv? Hvad har du lyst til at gøre sammen med nogen? Og hvad kunne du eventuelt have lyst til at få lidt hjælp til? Det er altså opgaven nu. I lighed med før har I 10 minutter, hvor I får mulighed for at tale den ene vej. 10 minutter, hvor I får mulighed for at tale den anden vej. Og 10 minutter, hvor I lige mødes, og så hører I bare lige lidt til, hvad kunne være nogle af de idéer, folk de har genereret, enten af noget, de selv har lyst til at gøre, noget, de vil gøre sammen med nogen, eller noget, de gerne vil have hjælp. Det må I gerne gå i gang med nu. Værsgo. Nu har I været igennem processen, og vi har været igennem processen. Startet med at få snakket lidt om problemerne i en eksternaliseret form. Adskilt dem fra personerne. Få snakket om, hvad for nogle forskellige effekter, I har fået øje på, at I har haft. Vi har bedt deltagerne om at tage stilling til, hvad de synes om de problemer og de effekter. Om der var noget af det, de synes var okay. Om der var noget af det, de ville foretrække kunne være anderledes. Og vi har brugt det som afsæt til at begynde at kigge på, hvordan har det også nogle gange været anderledes. Hvad er noget af det, der er sket tidligere? Hvad er noget af det, man har gjort sammen tidligere, som I har været mere tilfreds med? Hvad er også noget af det, I har gjort undervejs i coronaen, som nogle gange har hjulpet til, at effekterne ikke blev for slemme? Som nogle gange har hjulpet til at holde fast i noget af det, I sådan set godt kan lide? Og vi har brugt alle de historier til at gå i gang med at udvikle idéer til, hvad man kunne have lyst til at gøre herfra. Både hvad den enkelte elev har lyst til at gøre for sig selv, hvad man eventuelt gerne vil invitere nogle af de andre til at være med til at gøre sammen. Og hvad det kunne være fedt at få lidt hjælp til fra lærere, fra forældre, fra skolen, eller hvad det nu kan være. Der er måske lige en opgave i her til sidst med alle de mange idéer, at få snakket lidt om, okay, af alle de her idéer, er der noget, vi skal gå i gang med at gøre? Er der noget, I hver især sidder tilbage og tænker, okay, det her, det tror jeg faktisk, jeg vil gå i gang med at gøre her. At få sagt det højt, og få lagt en lille plan. Og også måske at få snakket om, er der nogle af de ting, som det kunne være fedt at gøre sammen? Er der nogle af de ting, der så er nogen, der gerne vil være med til? Og få lavet små aftaler om, hvordan kan vi komme i gang med det? Hvornår starter det? Er der et eller andet, vi skal have snakket om, for det kan blive til noget? Og på den måde lige gå et skridt videre i at få lagt lidt planer. Det kunne være en ting. En anden ting er, at mange af os kender til, at vi udvikler idéer til noget, vi gerne vil. Vi laver også nogle planer. Og så kan der jo ske alt muligt på vej ud af lokalet, at vi har travlt, eller coronaen tager over igen, eller hvad sådan det nu kan være. Så vores erfaring er, at det er en rigtig god idé efter noget tid lige at lave et lille stop op, og så få kigget på og få snakket om nogle af de små ting, vi har fået gjort. Og få spurgt lidt til, hvad har du måske selv fået gjort i den tid, der er gået siden sidst, som du har været meget godt tilfreds med, som har været små skridt i nogle af de retninger, jeg gerne ville. Men jeg vil også rigtig gerne invitere eleverne til at fortælle lidt om, hvad de har lagt mærke til, at nogle af de andre har gjort, eller at lærerne har gjort, som de har været glade for, som de også synes har været små skridt, som har været til hjælp i retning af at holde styr på nogle af de effekter, og få lidt mere af den slags liv, som de egentlig gerne vil have sammen. Så selvom processen slutter nu, er der en rigtig god pointe i at følge den til dørs og blive ved med at lægge mærke til nogle af de små skridt, eleverne tager i retning af at komme tilbage efter corona på en måde, som de er glade. Tak fordi at I kiggede med, og vi håber, at det kan inspirere dig ude, og at alle kommer godt hen på den anden side af noget af alle de her effekter, som nedlukningerne har haft.
Og hvis vores video giver anledning til spørgsmål eller kommentarer eller lyst til at vide mere om, hvor man kan finde noget af det her, så er I altså velkomne til at sende os en mail. I kan finde vores mailadresser på Disputs hjemmeside. Og så vil vi vældig gerne være med til at snakke om noget af det.